God aften, så er klokken blevet 7:15 her på onsdag aften, og vi er klar til at holde et online foredrag fra Odense Bys Museer. Så velkommen til. Jeg kan jo ikke se, hvem der kigger med, men I kan forhåbentlig se mig og min lysbilledeshow her ved siden af, som jeg skal fortælle ud fra i aften. Mit navn er Michael Bjerregaard. Jeg er arkeolog og museumsinspektør på Odense Bys Museer. Og det er mig, der har fornøjelsen af at fortælle jer i aften om Bispensborg i Odense. Vi skal tilbage til 1500-tallet og møde en af biskopperne i Odense, som var god til det med selviscenesættelse og selvpromovering. Og det skal jeg tale om ud fra, blandt andet ud fra hans bispegård, som jeg i aften vælger at kalde borgen, som I ser her på billedet. Men inden vi går i gang, så skal jeg også fortælle, at udover mig selv, så er der også min kollega Maria med i aften. Vil du lige præsentere dig også, Maria? Ja, hej. Jeg hedder Maria Lauritsen, og jeg kommer til at stå for spørgsmålene. Så I skal endelig bare spørge løs undervejs, gerne fra start af, og så prøver jeg at holde styr på dem og give dem videre til Michael undervejs. Ja, og angående spørgsmålene, så kan jeg lige vise her, hvis I ikke har chatfunktionen fremme ude i højre side af skærmen, så skal I herop til højre i bjælken der og klikke på den med de to talebobler, så kommer der en chatfunktion frem, hvor I kan skrive jeres spørgsmål undervejs. Så tager Maria imod dem og svarer på nogle af dem skriftligt måske, og ellers så sender hun dem videre til mig, så vi alle sammen kan høre det på et tidspunkt. Så det er sådan, det foregår. I skal ikke holde jer tilbage med at stille spørgsmål undervejs. Men så går vi i gang. Vi skal tilbage til 1500-tallets Odense. Det er den periode her, kommer til at dække mest den første del af århundredet. Og det er nemlig det år, hvor biskoppen er begyndt at bygge den bispegård, som jeg skal tale om. Her ser vi det ældste kort over Odense. Det finder vi tit frem, når vi skal tale om middelalderen og renæssancen. Kortet her er fra 1593, så det er jo lidt yngre end den periode, jeg skal fortælle om. Men det er altså det ældste kort, vi har over Odense. Og hvis vi lige, måske ikke jer alle sammen, der er fra Odense, men jeg kan hjælpe lidt med at orientere det her vejforløb, som er her i midten. Jeg håber, I kan se min musemarkør. Det er det, der er gågaden i dag. Vestergade og Overgade. Og hernede har vi Domkirken. Og så har vi Odense Å, som slynger sig hernede mod syd. Det er jo nogle punkter, vi stadig har i byen i dag. Og så har jeg sat en gul cirkel herovre, hvor Bispegården lå. Og hvis I synes, det hele er lidt gniderligt, I ikke rigtig kan se nogen store bispegård her, så er det sådan set ikke så mærkeligt. Fordi kortet her, som er fra 1593, der er Bispegården næsten allerede kun et minde, man har i erindringen. Der er en lille forklaring til kortet her. Der står en lille signatur her, og så står der ude i kanten af kortet, at her lå Odense Bispegård engang, men nu er der bygget borgerhuse på stedet. Men engang så var det en bispegård, som optog en smuk og stor plads i byen. Så det var altså et minde, man havde i slutningen af 1500-tallet om noget, der var der engang, og som allerede var ved at forsvinde. Men her lå den altså. Så skal vi lige kort præsentere hovedpersonen. Ham kommer jeg meget mere tilbage til senere. Men det er biskoppen, der hed Jens Andersen og fik tilnavnet Beldenak. Og I kan se her, at han var biskop i Odense fra 1502 til 29. Og så har jeg skrevet, at det var han i de perioder, hvor han ikke sad i fængsel. Så var der nogen, der trådte ind for ham i stedet for. Og det viser jo allerede lidt, at det er en lidt farverig person, vi har med at gøre. Biskoppen, der altså ryger i fængsel flere gange i sin embedsperiode, fordi han kommer på kant med kongen blandt andet. Det her, det er en tegning fra 1500-tallet, som man forestiller sig, at det var en historiker, så skrev om bisperne i middelalderen, som han forestillede sig. Han har selv tegnet Beldenak her. Bispegården i Odense, den jeg skal tale om, den middelalderlige bispegård, den har I nok set, hvis I har bevæget jer i Odense. Det er den bygning her. Det er det, der er tilbage af den middelalderlige bispegård. Og nogle af jer kender den sikkert som det adelige Jomfrukloster. Det er det navn, den er mest kendt under i dag. Men det var fordi den fra 1716 til helt op til 1970'erne, der var den bolig for ugifte adelsfrøkner. Men altså før det, der var den en bispegård, som blev bygget af Jens Andersen Beldenak i starten af 1500-tallet.
Og i dag der huser den forskning fra Syddansk Universitet, blandt andet i H.C. Andersen. Men det er altså bygningen her, som I nok har set, hvis I bevæger jer rundt i, i Odense. Jeg vil begynde med at fortælle lidt om selve bygningen og hvad vi ved om den. Og så vil jeg gå over til at fortælle noget om, hvad der skete, da vi havde de store udgravninger inde i centrum af byen, lige omkring Bispegården blandt andet. I 2016 var det. Og det er også min baggrund for at tale om det her emne, det er, at jeg deltog i de udgravninger og var med til at finde et helt nyt element til Bispegården her, nemlig en voldgrav og en resterne af en vindebro, som hørte til Bispegården, som man ikke kendte før de dukkede frem for 5 år siden. Men her ser vi den bygning, I så et foto af lige før, på en tegning, som stammer fra de bygningsarkæologiske undersøgelser, man lavede i 80'erne. Og I kan se, der er fremhævet forskelligt murværk her. Sådan en mursten, der er trukket lidt frem. Det er det middelalderlige murværk. Og I kan nok også se, at der har siddet andre vinduer på et tidspunkt. Og så kan man undre sig over, at der slet ikke er noget middelalderligt murværk heroppe i toppen og ude i siderne. Det er simpelthen fordi, at bygningen efter middelalderen er blevet gjort både lidt højere og lidt længere i begge ender. Så ud fra de bygningsarkæologiske studier, man lavede dengang, der fandt man ud af, at i middelalderen, der så den her bygning sådan her ud. Altså lidt mindre, men til gengæld, så har man ved udgravninger, som blev foretaget på stedet i 1970'erne og igen i 2010'erne, der har man så kunne begynde at rekonstruere, hvordan Bispegården har set ud i sin helhed. For den bygning, der står i dag, det er nemlig kun den ene fløj i et større anlæg. Og de hvide ligesom gavle, der er her, de skal markere, at der i middelalderen, da Bispegården var nybygget, der var der en sidefløj i hver side, som egentlig lignede den, der står tilbage nu, altså 3 fuldmurede, teglstensbyggede store fløje, og så den sidste side her frem mod os, som vendte ned mod Odense Å, der var der nok kun en spærremur, som lukkede anlægget af. Man tror ikke, at der har været en fløj der. Men det har været et stort lukket anlæg, som er helt anderledes end det, vi ser i dag, hvor bygningen ligger meget åbent ud mod byen. Det gjorde den bestemt ikke i middelalderen. Og den her firkant herude, den markerer, hvad man også fandt ud i 70'erne, at der var en eller anden form for portbygning her. Der var indgangen til Bispegården heroppe, hvor de to fløje møder hinanden. Ja, som sagt, så blev der foretaget en masse arkeologiske undersøgelser på stedet i 1970'erne. Det var blandt andet, fordi der var planer om, at byens museum, hvor jeg arbejder nu, skulle have nogle faciliteter her, og der skulle bygges nye bygninger der. Det blev aldrig til noget, men de arkeologiske udgravninger nåede at blive til noget. Og man fandt rester, betydelige rester af den vestfløj herover, hvor man også kunne se, at den har hvælvede kældre, ligesom der stadigvæk er bevaret i nordfløjen herover i dag. Og her er den portbygning, jeg talte om, som sprang lidt frem fra anlægget. Og så har man også fundet rester af østfløjen herover. Så med alle de brikker, som efterhånden er kommet til gennem årene, så har man kunne rekonstruere, hvordan Bispegården har set ud, da den var nybygget i starten af 1500-tallet. Og det var den her rekonstruktionstegning, man nåede frem til i 80'erne. Det er sådan en principtegning, som ikke nødvendigvis er målfast, og den er heller ikke så detaljeret, men hvor alle de elementer, man kendte til på det tidspunkt, de er markeret. Og her ser vi det her lukkede anlæg, som ikke sådan lige er kommet ind i, og så en gårdsplads her, og en mur, der spærrer af ned mod Odense Å, som løber her. Men jeg vil også lige vise, nu så vi før på det gamle kort, hvor den lå, men her har vi prøvet at lave et kort over, som gadenettet var dengang. Vi har Domkirken her, som stadigvæk står. Her har vi Albani Kirke, den findes ikke mere, men den lå lige her. Og så har vi Bispegården herovre. Så det hele ligger i sådan en stor klynge af kirkelige institutioner ned mod Odense Å, hvor Bispegården ligger i den østlige ende. Og vi kan også se den her lille ø, som er ude i Odense Å. Den har fået samme farve som Bispegården. Den hører nemlig med til Bispegården. Og det er der, hvor Albanibroen i dag går over Odense Å. Man kan ikke fornemme nogen ø længere, men det er altså der vi er i nutidens Odense. Men her kan I se, at der var ikke nogen bro over åen på det her sted på det tidspunkt. Så
fra den her rekonstruktion, som stammer fra 1980'erne, der har vi nu kunnet tilføje noget nyt, der, fordi vi havde de store udgravninger inde midt i Odense. I 2016 gravede vi lige her ved Bispegården. Bispegården ser I her i baggrunden. Det er fordi her skulle være nedkørsel til parkeringskælderen, som er blevet bygget sidenhen. Så her skulle man rigtig dybt i jorden. Det er faktisk et fredet areal her omkring Bispegården, men der blev givet dispensation til, at der måtte laves nedkørsel til parkeringskælder, mod selvfølgelig, at vi fik lov til at grave arkeologisk først. Og her dukkede noget op, vi ikke havde nogen forventning om at finde overhovedet. Nemlig, som I kan se her i billedet, en masse velbevaret træ. En konstruktion af træ, som var nede på bunden af et stort menneskeskabt gravet hul. Hvis vi ser det her fra siden, så kan I faktisk tydeligt se, nu skal jeg lige finde min mus, der var den, den linje herover, det gule herude, det er undergrunden, og så alt det her, det er fyld, som er fyldt ned i et meget stort hul, hvor den her trækonstruktion står på bunden. Og efterhånden så bliver det klart for os, at det her store hul, det var faktisk en voldgrav, som var lige foran Bispegårdens port. Hvis vi ser her igen, så nede i voldgraven, så var der rester af en bro, som er ført hen over voldgraven. Og det er den, vi ser her. Der er et forløb her, den ene side af broen, og den anden side her. De fører lige hen til det sted her, hvor cyklen står. Det er der porten ind til Bispegården var i middelalderen. Så vi stod altså med et helt nyt element, som vi kunne få til Bispegårdens bygningshistorie. Det var meget spændende. Nu siger jeg en voldgrav, og så tænker man måske på sådan en stor en, som går hele vejen rundt om en middelalderborg på alle fire sider. Det er ikke det, vi er ude i. Det er et stort gravet hul, som er var foran porten ind til Bispegården. Og henover den har der været en bro, som man så kunne trække op, hvis man ville lukke døren godt og grundigt efter sig. Og voldgraven, der har været vand i den, kan vi se. Den her blå farve, som leret har her i forgrunden, det viser os, at der faktisk har stået permanent vand i voldgraven. Ikke særlig dybt, kun cirka en halv meter dybt i den 2 meter dybe voldgrave. Men her ser vi, hvordan vandet kom. Det regnede nemlig rigtig meget den her sommertid, da vi gravede det her ud. Og det her, det er simpelthen regnvand, som fylder voldgraven op i 2016, og den lirede undergrund, den holder altså rigtig godt på det. Så det er ikke en voldgrav, der har forbindelse til Odense Å. Den ligger alt for højt i forhold til Odense Å. Så vandet, det er kommet enten som grundvand, der er steget op nedefra, eller regnvand, som er kommet ned opfra. Og her ser vi bag ved arkeologen, den linje herover, det er den kunstige nedgravning, som voldgraven udgør her ind mod Bispegården. Ja. Og vand kom der, det skulle pumpes ud, men der var lige et par badeænder, der fik en svømmetur inden i den gamle voldgrav. Men vi skulle have fundet ud af, hvad alt det her træ var for noget. Som I kan se, så er det forholdsvis velbevaret. I cirka en meters højde står der træ, og det er i alle retninger. Så der var meget, der skulle graves ud, og rigtig meget jord, der skulle flyttes. Her et helt hold af arkeologer i gang. Og det vi endte med, det var den her konstruktion. Her ser vi sådan en 3D-model, der er blevet lavet, hvor hele konstruktionen er på. Vi har altså fjernet al den jord, der var nede i voldgraven, og så står trækonstruktionen tilbage. Og så vi talte om før, så ser I broen her. I ser en fodrem med pæle i på hver side, den fører hen til borgen, og så er der ligesom nogle boldværker her, som er lavet for at støtte de her kunstige, meget stejle sider i voldgraven, som I så før, for at den ikke skulle skride sammen. Og det var tømmerarbejde, og det var tømmer i det hele taget af kraftig høj kvalitet, og det var tømmerkonstruktion også af høj håndværksmæssig kvalitet. Her ser vi, hvordan broen er lavet lidt overraskende med en fodrem. Altså, bropillerne, de er ikke banket ned i undergrunden, de står på en fodrem, som de er tappet ned i, og hver af dem er støttet på en lille sten, og så er de lodrette pæle, de er støttet af skråstiver, som har stivet konstruktionen af. Og den har selvfølgelig været meget højere, den skulle jo nå op til overfladen, som lå en meter højere oppe. Så overdelen af broen, den kender vi ikke, men den har jo fortsat op og så boret en kørevej, så man kunne komme over voldgraven, når broen altså ikke var slået op. Ja, her ser vi lige, hvordan de her tapper var lavet.
på robropillerne, hvor store de egentlig var. De er cirka 20 cm på hver led, og tappet ned i de her fodremmer, og så har de fået en sådan en tap igennem også. Og vi kan se, at tømmerne har været i arbejde her og faktisk markeret forud, hvor hver bropille skulle være, og hvor man skulle lave det her taphul. Så her kommer vi tæt på håndværkerne, der har været bag det her. Ja, her ser I sådan en rigtig fin samling af en af de her skråstiver, hvordan den er bladet ind i fodremmen her. Det er tømmerarbejde af en høj kvalitet, som sagt, og det er også tømmer af en høj kvalitet. Vi har fået analyseret det her tømmer, og det er hentet i enten på Sjælland, eller måske snarere i Skåne i Sverige. Så det er altså et træ, der er hentet langt væk fra. Og vi kunne også få det dateret, og vi nåede frem til, at den her konstruktion, træet er fældet i 1504 til 1523 i den periode. Og det er jo lige den periode, hvis I husker det, hvor vores hovedperson, som jeg kommer til lige om et øjeblik, Beldenak, han var biskop i Odense. Så dels ved vi, at han har bygget bispegården, og nu ved vi, efter vi har fået dateret træet, at det også var ham, der lavede den her voldgrav med en bro over. Men inden vi lige går til hovedpersonen, biskop Jens Andersen, så vil jeg lige vise jer en lille film, vi har fået lavet. Den var et minuts tid. Den her 3D-model af broen. Det kan jo være svært beskrive sig ud af sådan en konstruktion med rene ord, som vi tit gør i arkeologi og fotos. Så her har vi simpelthen fået lavet en 3D-model, som man kan vende og dreje af hele den her trækonstruktion. Her ser vi broen i midten, og vi ser bolværkerne herude på hver side. Vi ser de lodrette pæle. Ja. Jeg afbryder lige, fordi det ser ikke ud til, at det fungerer helt så godt. Kan I ikke se videoen? Nej, den er i hvert fald den er stoppet. Den er frosset. Er det rigtigt? Nej, det var ærgerligt. Nå, men så klarer vi det med billeder i stedet for. Så slutter jeg den her video af og går tilbage til mit lysbilledeshow. Det jeg ville vise jer, det var de her bolværker, som holder på voldgravens sider. Her kan I se, hvordan det også er bygget af rigtig kraftige tømmer, store, tykke, lodrette bjælker, der holder på nogle vandrette bjælker. Ja, her ser vi, hvor store de er. De gik flere meter ned i undergrunden. De var banket ned i undergrunden. De var svære at få fri for arkeologerne. Men vi kan se, at selvom det var så stærkt, så havde det faktisk ikke rigtig udfyldt sin funktion. For det her bolværk her, som holdt på siden i voldgraven, det kunne vi se, det brød simpelthen sammen på et tidspunkt. Og så væltede fylden, altså undergrunden, ind og begyndte at fylde voldgraven op. Og så måtte man i al hast bygge det her bolværk i stedet for, en meter længere inde. Og i modsætning til det her over, som er kraftigt tømmer, så er det bygget af små rafter og træstammer og tilfældige skæve brædder, man havde. Og her ser vi det fra den anden side med de her små lynhurtigt fældede træer, som man har banket ned for at holde på det, for at hele voldgraven simpelthen ikke skulle styrtes sammen og blive fyldt op. I får lige et par udgangsbilleder mere, for vi er så begejstrede for det her fund. Ja, her ser jeg alt træet, og hvordan det hele bliver nummereret af os, og vi... jeg skal lige gøre det lidt større for jer. Sådan. Alt skulle nummereres og holde styr på at beskrives og sættes i forhold til hinanden, så arkeologen har nok at tænke på her. Og så tog vi rigtig meget træet med hjem, så det kunne blive nøje undersøgt og dateret. Og her er vi ved at pakke hele konstruktionen sammen som et samlesæt i plastikposer, så det kan kunne blive bevaret, indtil undersøgelserne var færdige. Og så tog vi faktisk alt træet med os hjem til undersøgelse. Og I kan se heroppe på kanten, hvordan folk fik noget at kigge på, mens udgravningen stod på. Det var ret spændende også for folk på gaden. Ja, nu tror jeg ikke, jeg vil tale meget mere om den her bro, for vi skal også høre om ham, der stod bag det hele. Men her vil jeg bare lige lynhurtigt vise en skitse over det. Det er altså voldgraven, vi har her. Så har vi den røde og brune, det er den ældste bro, og de gule bolværker, de hører sammen med. Og det blå her, det er det bolværk, som blev lavet, da det gule bolværk brød sammen her. Og så faktisk senere i 1500-tallet, i 1550'erne, der har man haft brug for at skifte broen ud. Det er det grønne her, det er anden fase af broen. Det kommer jeg tilbage til. Og sådan her mener vi, at broen nok cirka har set ud. Det er fra Søbygård på Ærø, hvor man har lavet sådan en rekonstruktion af en middelalderbro. Og I kan se det her kædetræk, som er herovre. Det har været brugt til, at man kunne vippe det sidste stykke af broen op. Så hvis nogen kom her og ville ind, som man ikke ville have ind,
så kunne man altså slå broen op, så havde de svært ved at komme over det sidste stykke. Ja, og her ser I broen i forhold til Bispegården, som den så i middelalderen, og I kan se det her stykke, det har vi ikke haft mulighed for at grave, så præcis hvordan den slutter sig til, det ved vi ikke, men det kan vi prøve at gætte på. Og så kan vi altså tage den her gamle rekonstruktion af Bispegården og opdatere den til denne her version, som har fået voldgraven foran. Og man kan sige, ja, det er jo selvfølgelig ikke nogen kæmpestor voldgrav, men den er i hvert fald 15-20 meter dyb og eller bred på den der led og 13 på den anden led. Og hvis man nu forestiller sig derhjemme i ens egen husstand, at man graver sådan et hul foran sin hoveddør, så er det i hvert fald ikke for, at naboerne skal føle sig særlig velkomne. Og i det hele taget, så begynder den her Bispegård at ligne mere og mere en borg. Der er elementer af borgbyggeri i den, vil jeg påstå. Det er jo ikke sådan en kæmpe borg, som vi kender fra Hammershus eller Spøttrup eller andre middelalderborg, vi har ude i landskabet. Men den har rigtig mange elementer af det, som man i middelalderen og sidenhen forstår ved en borg, som er i arkitekturen. Det er altså Odense Bispegård. Ja. Michael, må jeg bryde ind nu? Det må du. Fordi vi har nogle spørgsmål, som jeg tænker kunne være relevante at tage nu. Lad os gøre det. Inden du forsvinder fra broen helt. Ja. Godt. Vi har en Kim, der spørger, hvad der egentlig skete med den her ø, som ligger ved Albanibroen. Ja, godt spørgsmål. Altså, jeg tror, det vi i hvert fald ved, det er, at man i århundrederne efter middelalderen, der har man fyldt rigtig meget affald ned i det der våde område på nordsiden af åen, sådan i 1600-1700-tallet. Så jeg tror, jeg er altså ikke helt 100% sikker, men det er, at øen ligesom er blevet landfast med resten, fordi det hele er sådan, åen forløbet har ændret sig lidt, og man har fyldt op i det her sumpede område, så øen er ligesom blevet inddraget i landskabet nord for åen, hvis det giver mening. Ja, så har jeg fået et til spørgsmål, ja. Og det er en, der spørger om alt det tømmer, der er gravet op, er det blevet dækket til igen, eller hvad er der sket med det? Det meste af det tømmer, det findes ikke mere. Vi havde alt tømmeret med hjemme, og havde en konservator til at gennemgå det, dels for at vurdere kvaliteten og tømmerarbejdet i det. Det er en konservator, som også er tømmeruddannet. Og så har vi taget prøver af meget af det for at få lavet de her dendrokronologiske dateringer, hvor man kigger på årringene og får fældningsåret. Så det har vi brugt rigtig meget af det af. Og så er der en lille del af det, som er blevet konserveret. Den ene side af broen er blevet konserveret og har været udstillet på museet, men er nu på magasinet. Men langt det meste af træet, det findes altså ikke mere. Det tog vi hjem som prøver, og da alle analyserne var færdige, så er det gået til. Ja, men jeg tror, det var de spørgsmål for nu. Jeg vil bare lige minde om, at folk jo endelig bare skal spørge løs, hvis der er noget, der skal uddybes, eller man har siddet ind og brænder ind med et eller andet, man gerne vil spørge om. Så endelig bare komme med det. Ja, det skal jeg endelig gøre. Men nu skal vi til at snakke lidt om ham, der stod bag byggeriet her, biskop Jens Andersen Beltenak. Og nu har jeg dristet mig til at kalde det en borg, som han har bygget her. Det kaldte man det sådan set ikke i middelalderen, han kaldte det selv, og andre kaldte det en bispegård. Men som jeg talte om, så er der borgelementer inde i det. Hvis man kigger her, så kigger vi lige til Lund. I cirka samme periode, der har vi ærkebispegården i Lund. Og her kan man i hvert fald godt fornemme, at her er vi ude i nærmest borgbyggeri. Vi har selvfølgelig domkirken her, men hele konstruktionen herover, det ligner sådan set en middelalderborg, som vi kender det. Så lige præcis her, der kunne en biskop altså godt bygge en borg. Men ellers er det altså noget ret usædvanligt, at en biskop i Danmarks middelalder på den måde befester sig. Er det en legetøjsborg, han har bygget, fordi den kan nok ikke modstå et stort angreb. Faktisk så har vi en historisk kilde fra 1534, hvor borgen bliver angrebet af en flokke vrede borgere fra Svendborg. De har lige været på et togt og brændt en anden borg af, som hed Ørkild, der lå nede ved Svendborg. Nu når de så til Odense og vil indtage Bispegården.
Og det lykkedes dem forholdsvis hurtigt. Så det er mere sådan en borg af navn, end sådan rent praktisk et stort forsvarsværk, vi er ude i. Men det har sendt nogle signaler uanset, og som jeg snakkede om, det her store hul foran lige foran indgangsporten, det har i hvert fald ikke inviteret til, at man bare vade lige ind til biskoppen, uden at blive inviteret. Derfor har jeg prøvet at kigge lidt på borgforskning og i England, hvor man rigtig meget har arbejdet med det, og det kan man kalde et aristokratisk landskab. Og det her, det er nogle af de elementer, som indgår i det. Og det er det her med, at en bolig sender nogle signaler. Det kender vi også i dag. Det hus, man bor i, er det stort eller småt, eller og hvordan er det udstyret? Det sender nogle signaler om, hvem der bor i det. Og havde man aristokratiske ambitioner, så kunne man bygge sig en borg, eller sit slot, eller sin herregård, og nogle særlige elementer, der ligesom kunne indikere, hvad skal man sige, den position, man havde. Og mange af de her elementer, dem kan vi faktisk se her ved Odense Bispegård. Voldgraven har vi set, skydeskår, høje mure, det har vi sådan set også, har de bygningsarkeologiske undersøgelser vist. Vi har vandet, dels i åen, og dels i voldgraven, som stod fuld af vand. Vi ved også fra skriftlige kilder, at der var haver ned mod Odense Å. Om der er fiskedammer, dyrehaver, dueslag, det ved vi ikke, og møller. Men grunden til, at de bliver nævnt her, det er, at det er sådan nogle rettigheder, som særlige folk blev givet i middelalderen, som ikke enhver fik lov til at drive mølledrift eller fiskeri. Så er der økonomibygninger og landbrug. Det har vi også omkring Bispegården. Der må helt sikkert have været nogle økonomibygninger, som nok har ligget der, hvor den katolske Albanekirke ligger i dag. Og så de religiøse byggeri. Ja, vi har set tidligere, at Albanekirke lå lige ved siden af, og Domkirken, Bispens Kirke, lå lidt længere væk, og vi ved, at der var en privat vej, som biskoppen kunne gå fra sin bispegård og direkte over til Domkirken syd om Albanekirke. Det var hans egen private vej, så han har ligesom indlemmet de kirker i sit landskab. Og så den lille ø der, som der er blevet spurgt til, det er en, som biskoppen køber i 1508 sammen med den store eng på den anden side af åen. Der var ikke nogen by på den side af åen, på sydsiden af åen dengang, men der lå enge, hvor kreaturer kunne gå og græsse. Og der opkøber bispen altså et kæmpe område, øen der og engen på den anden side. Og på den måde får han lavet sådan et landbrugslandskab og omkring sin bispegård, så den ligger rigtig flot og åbent, når man kommer mod byen fra Svendborg siden, fra sydsiden. På den måde tror jeg, at biskoppen har været i stand til at trække på det her idé om det aristokratiske landskab. Det er selvfølgelig et moderne begreb, men tankerne har været der dengang. Og her vil jeg bare lige vise, at Bispegården ligger her, som den røde markering. Og alle de her pile, de viser vejen hen til Bispegården fra byens fem porte i middelalderen. Og I kan se, det er faktisk ret besværligt at komme ind til Bispegården. Man skal dreje mange gange, det er smalle gader her. Og den gade, der fører ned til Bispegården, den fører ingen andre steder hen end ned til åen og hen til voldgraven, som vi har set. Og så har man Albanekirkegård lige bag sig der. Og det er faktisk også et træk, vi kan genkende fra borgene. I kender det måske, hvis I har besøgt sådan en middelalderborg, at man skal igennem mange forborge og små porte og for at komme ind rigtigt. Der er mange forsvarsled, og et af forsvarene, det er, at der ikke bare er en lige vej, man kan storme direkte hen til borgen med sin hær og sparke porten ind. Man skal drejes mange gange rundt omkring mure og over broer, og man kan sige, at her kommer byens snørklede gader, de kommer sådan set til at fungere sådan for Bispegården. De her borgere, der kommer fra Svendborg for brænde borgen ned på, eller i hvert fald indtage den på et tidspunkt. De må også kravle op i kirketårnet i Albanekirke, og de må stå i vinduerne på de bygninger rundt om og skyde med buer over mod Bispegården for at komme på skudhold. Der er simpelthen, hvis man står nede på gaden, så har man for mange forhindringer foran sig. Så er Bispegården en meget lukket konstruktion. Så det viser lidt, at det faktisk har virket efter hensigten, uanset at de så faktisk fik brændt porten af. Nu vil jeg gå over til at tale om hovedpersonen i aften, Jens Andersen Beldenak. Måske skulle vi lige høre, om der var nogle spørgsmål til selve arkitekturen, inden vi går til det. Ja,
Og det er der sådan set. Ja. Vi har en, der spørger, og du har nok været lidt inde på det, men sådan helt konkret. I dag der er der sådan en meget stor niveauforskel nede ved åen og oppe i klosteret. Ja. Og han spørger til, hvordan det så ud dernede dengang. Har det været jævnt ud, eller hvordan har det niveauforskel taget sig ud? Nej, jeg tror også, der har været en stor niveauforskel dengang. Sådan at de bygninger, der lå altså nord og syd ned mod åen, de må ligesom have været trappet lidt ned. Og ja, været lidt dybere i den ene side, om jeg så må sige. Men det har så også til gengæld også været med til at fremhæve Bispegården. Den har ligget lidt, når man var på sydsiden af åen, hævet op på sådan en bakke. Så det tror jeg sådan set bare, man har benyttet sig af i arkitektursproget, kan man sige. Så der har også været niveauforskel dengang. Ja. Ja. Så har vi Benjamin, der spørger, om man kan forestille sig, at der har været et tårn ved porten. Det kan man godt. Det ved vi ikke. Så vidt jeg ved, så de her vangemure. Nu skal jeg lige, jeg kan lige vise jer rekonstruktionen igen, så vi ser. Det er jo en rekonstruktion, man har lavet. Vi ved ikke nærmere, hvordan den her port har set ud, men de her sidemure, det er dem, man har fundet, de er ikke særlig kraftige, så de har nok ikke båret noget særlig højt i virkeligheden. Vi kan ikke udelukke det, men det er nok en ret lav portbygning, der har været, når vi skal se på murtykkelsen, som er fundet. Ja, jamen jeg tror, det var det. Ja, så nu skal vi tale om Bellenak. Han er ret sjov. Det er biskoppen, som byggede det her. Vi ved, at han byggede den her bispegård i 1504-1508. Og det ved vi, fordi der er siddet en inskription på bygningen engang. Den er væk nu, men den er blevet skrevet af, inden den forsvandt. Og der skriver han selv, at han byggede den her bispegård i 1508 og sluttede den af i 1504. Så var han færdig. Undskyld, omvendt selvfølgelig. Han begyndte i 4 og sluttede i 8. Og så skriver han, først så skriver han, at han er doktor i statskundskab, og han er også biskop, men først og fremmest doktor, altså universitetsuddannet. Og så skriver han noget meget mærkeligt, så skriver han, at i 1504, der var kornprisen på en skæbe korn, der var 3 skilling, og året efter var den 4 skilling, og resten af de år, hvor han byggede bispegården, der var den, som den plejede at være. Og det betyder altså, at kornpriserne de her år, de var meget høje, og det er jo interessant nok, men en meget mærkelig ting at skrive på en mindetavle på sit storslåede byggeri. Det viser nok, at vi har med en ret speciel herre at gøre. Det er selvfølgelig dejligt for biskoppen, at kornpriserne er høje, fordi han får meget i sin indtjening i tiende korn, så det kan han så selv dyrt de her år. Man kunne måske have forventet, at han havde skrevet om sin slægt, sit slægtsnavn og hvem han var søn af og sådan noget, men det vil man normalt gøre på sådan en tavle, men det kan Jens Andersen ikke gøre, for han er nemlig ikke søn af nogen særlig. Han er søn af en skomager i en landsby oppe i Nordjylland ved Limfjorden. Så han har ikke nogen slægt at prale af, så man jo prale af andre ting, og han praler sig blandt andet af sin universitetsgrad. Den her skomagers søn, han kommer altså virkelig frem i verden. Han kommer på latinskolen, og så kommer han til Køln og til Rom og studerer jura og statskundskab, og kommer tilbage til Danmark og kommer i kongens kancelli og bliver en af kongens nærmeste rådgiver. Og hvordan den her eksplosive karriere den kommer i stand, det ved vi ingenting om. Men han må jo have været en meget lært, eller hvad hedder det, boglig, stærk og ærgerrig person simpelthen, som er steget fra skomagers søn til biskop i et af de rigeste stifter i middelalderen i Danmark. Så han er også på en måde helten i vores historie, men han er altså også lidt skurken, fordi han var ikke nogen videre behagelig person, viser det sig. Men, og det viser sig blandt andet ved, at da han kommer til Odense i starten af 1500-tallet, der rager han lynhurtigt uklar med forskellige lokale adelsslægter. Ja, han bliver faktisk anklaget for at være meddelagt i et mord på en adelsmand, der hedder Otto Porsfeldt. Og så er der Rønnow-slægten, som er en anden af de store adelsslægter ved Odense, som han mener, de snyder for noget retmæssigt arv, fordi en af deres slægtninge var nemlig biskop før Bellenak, men han inddrager noget, som de synes tilkommer dem under sit eget. Så Bellenak, han er en, der er i krig med alle, også nogle gange kongen, men det er nu kongen, der sætter ham ind i embedet her. Den her bygning, jeg viser her, det er en anden bygning, Bellenak, bygget i Odense. Og I kan måske se, hvor den står. Den står på Flakhaven,
Vi har domkirken, der skjuler sig bagved her. Det er en bygning, han bygger i 1518. En retsbygning, kan man sige, til den kirkelige ret. Og herover der ligger det værtslige rådhus. Så Belknap, han smækker sin bygning op lige her midt i det hele på skrå. Så udsigten til domkirken, den bliver taget, og så man er meget tæt på det værtslige rådhus. Her ligger altså hans retsbygning. Og jeg tror, det er her, der har vi en lille sten, der sidder i muren. Det er det eneste, der er tilbage af bygningen, som blev revet ned i 1800-tallet. Men det er noget af et statement, Belknap laver her ved at smide den her bygning lige klods foran domkirken og rådhuset. Det eneste, vi har tilbage af bygningen, det er som sagt den her sten, og der ser vi Belknaps våbenskjold. Og hvis I synes, at det lyder mærkeligt, at en skomager søn har et våbenskjold, så er det sådan set rigtigt nok, fordi han er jo ikke adelsmand, har vi hørt. Men til gengæld så er han designer. Han har designet sit eget våbenskjold, og det er det, vi siger her. Det er en sky med en halvmåne på. Og det her våbenskjold, det fortæller rigtig meget om, hvem Belknap er, synes jeg. I kan se, at det er lidt usædvanligt. Det har sådan en spids facon. Det kalder man en hestehovedfacon. Det var ikke noget, den danske adel brugte. Til gengæld var det noget, man brugte i Italien, hvor Jens Andersen Belknap havde været nede. Så det har nok hentet derfra. Og så har han altså designet sit eget skjold. Og så alt det her ornamentering, der er bagved. Den siger noget særligt om ham. Det er selvfølgelig to bispestave og en bispehue, som markerer hans position i samfundet. Men det er simpelthen direkte kopi af pavens eget våbenskjold, hvor det er en pavekrone og to Sankt Peters nøgler, som er her bagved. Så Belknap, han fremhæver sig selv næsten i niveau med paven i det her våbenskjold, som han selv designer. Michael? Ja. Må jeg lige hurtigt bryde ind med et spørgsmål, der måske er relevant lige her? Ja. Der er en, der spørger, hvilken konge er det, vi snakker om her? Ja, den konge, der ligesom er Belknaps formynder eller beskytter, det er kong Hans. Og desværre for vores biskop her, så dør kong Hans jo på et tidspunkt i hans embedsperiode, og så kommer hans søn Christian den anden til. Og der kan man så sige, at der er forholdet knap så godt. Der kommer mange gamle sager frem, og det er derfor, at biskoppen han ryger i fængsel et par gange, men det sker altså under Christian den anden. Men under kong Hans, der har han kronede dage og kommer frem i verden. Ja, og lige et lynhurtigt spørgsmål til, Michael. Der er en Malene, der spørger, hvad betyder Belknap? Ja, Belknap, det har man diskuteret lidt. Det betyder formentlig, at han var skaldet. Hans rigtige navn, det er Jens Andersen, og Belknap, det er sådan et tilnavn, han får omkring 1520, hvor han jo er en lidt ældre herre allerede. Og man mener altså til, at det hentyder til, at han er skaldet, så det er sådan et øgenavn, der er blevet hængende, kan man sige. Det ved jeg ikke, jeg har lige tænkt over det. Den her hans våbenskjold, det er jo en tiltagende måne. Det kan være, at det er derfra, at det der med den skaldede iser, det er kommet. Men altså, det hentyder til, at han ikke har ret meget hår på hovedet. Godt. Ja. Jeg skynder os videre. Vi skynder os videre. Tiden flyver jo. Her skal vi bare lige se, at Belknaps våbenskjold, det dukker op andre steder. Her er det på en altertavle i Nørholm Kirke i Nordjylland. Her i midten, der er en biskop, der ligger i bøn, og så ser vi hans våbenskjold her. Og i Forborg Helligånds kloster, der har Belknap sammen med nogle andre skænket en altertavle, og der ser vi hans våbenskjold. Han vil nok være rigtig ked af, at det ikke har den der hestehovedfacon, som han jo selv har lagt vægt på, at det skulle have. Det har man altså glemt her. Men til gengæld så ser vi det her pavelige kopinummer her bagved. Så der har Belknap sat sig aftryk. Ja, og det jeg vil sige med det her våbenskjold, det er, at Belknap, han forstår virkelig det der med at føre sig frem i samtiden. I 1500-tallets samfund, han er jo en opkomling, kan man sige, så han skal markere sig over for adelsslægterne. Så han bliver nødt til at have et våbenskjold. Han bygger sig noget, der ligner en borg inde midt i Odense. Det er meget usædvanligt. I det hele taget på det her tidspunkt, der er det kongen og så de allerrigeste biskopper, de kan bygge borge. Adelen er faktisk ikke rige nok til at bygge regulære borge på det her tidspunkt. Og Belknap, han ejer flere borge rundt omkring, bl.a. Ørkild nede ved Svendborg. Så han kan vise sig. Han har ikke meget respekt for adelen, der kommer frem i verden ved at være født til det. Han skulle have sagt på et tidspunkt til dem, om det måske der foregår anderledes, når de adelige de avler børn, end når andre gør det.
Og med det, der mener han jo så, at han har ikke respekt for, at folk, der er født til deres rettigheder. Han fremhæver sig selv som en mand, der har kommet frem i verden og altså, ved lærdom og uddannelse er blevet til noget. Ja. Den her lidt undseelige fund, vi gjorde, det er en tagsten, kan I nok se. Og den er sådan en lidt usædvanlig facon, men den har jeg taget med for at fortælle, at selv sådan lidt uanseelige fund, de kan måske fortælle en historie. Den har en mærkelig facon, som ligger et sted mellem de moderne tagsten, vi kender i dag, som har sådan en bølgefacon, og så middelalderens normale tagsten. Så det er sådan en ret sjælden tagsten, og jeg tænker lidt på, at når den er blevet lagt op på taget på Bispegården, hvor den stammer fra, så har Bispegårdens tag også skilt sig ud fra andre tegltage, der måtte være i byen. Det har simpelthen fået en anden sådan forløb med flade og stykker og bølger, så selv der har biskoppen skilt sig ud i sit byggeri. Ja, lige et øjeblik. Det kan være, at vi skal høre, om der er nogle spørgsmål her. Ja, vi har et enkelt, men det tænker jeg måske, du kommer ind på senere, men det er Kim, der spørger, hvad der sker i forbindelse med reformationen. Ja, det kommer jeg ind på lidt senere. Ja, men alt det her, jeg nu har snakket om, nu skal vi jo snart til at runde af faktisk. Det er altså, hvordan Beltenak bygger sig en lille borg i Odense, eller han bygger sig en gård, han ved godt, at den er noget særligt, og vi har faktisk en kilde fra kort efter Beltenak dør. Han dør i 1537. Der bliver der lavet en sådan mindetavle over ham, som bliver sat op i domkirken, og der skriver, det er den næste biskop i embedet, der skriver, at den bispegård, du byggede her i Odense, den er et monument over din storhed. Der ser vi i sandhed dit storsind. Og det viser os jo lidt om, hvordan samtiden så på bispegården. Og at de så ikke kaldte det nogen borg, så havde det alligevel træk af en borg. Har vi set, der er en vinebro, en voldgrav, der er tårne. Ja, de bygningsarkeologiske undersøgelser også viste, der er tykke mure ud mod byen, og ingen vinduer ud mod byen, kun små ligesom skydehuller, og så store vinduer ind mod gårdspladsen. Så den har de her træk af borg. Kun én indgang formentlig også til anlægget, som igen er med til at understrege, at ikke hvem som helst slipper ind her. Ja. Så Beltenak, han har forstået at spille spillet dengang i 1500-tallet. Det var vigtigt at vise sin position sådan i det materielle. Det kunne man gøre med det tøj, man gik og stod i. Det er også i 1500-tallet lidt senere, at der kommer simpelthen love om, hvilket tøj folk af hvilken stand måtte klæde sig i. Og det var for, at der skulle holdes på formerne, så folk ikke tilkæmpede sig en ydre af en position, de slet ikke havde i samfundet, så blev der simpelthen lavet love om, hvor prangende tøj forskellige folk måtte gå i. Og det er et udtryk for den her tids tankegang, og ja, det er det her, at klæder skaber folk, og ja, en bygning skaber altså også folk. Beltenak, han har i hvert fald sat sig et tydeligt sprog med den her borg, han byggede. Ja, vi kan lige slutte Beltenak af. Det gik ham rigtig godt under kong Hans, som vi har hørt. Da kong Hans dør og Christian II kommer til, der kommer der rigtig mange gamle ting frem. Blandt andet det her mord, han har været beskyldt for. Og nogle rigtig dårlige forhandlinger, han lavede under kong Hans, kommer nu og bider ham i haserne. Og han ryger i fængsel under Christian II et par gange og bliver idømt til sidst en kæmpe erstatning. Det er milliarder omregnet til dansk penge, som man skal betale erstatning til kongen. Men han kommer tilbage til sit embede i 1523 efter at have siddet nogle år i fængsel, og der sidder han ind til 1529. Der går han så af på grund af alderdom. Så går det hverken værre eller bedre. Der kalder han præsterne fra domkirken sammen for ligesom at sige, at nu går han af, og de skal finde afløser. Og de har altså fået lov til at vandre over den her bro og se hans våbenskjold deroppe på muren og den her mærkelige inskriptionstavle og det hele taget. Ja, føle, hvilken mægtig mand det er, som nu trækker sig tilbage. Og han får også lavet en rigtig god pensionsordning for sig selv og tager for øvrigt al løs dele og kreaturer med fra bispegården, og så får han en aftægtsbolig på et gods på
Thorsinge mener, det er. Men her bliver han simpelthen indhentet af fortiden. De her adelsslægter, som han har gravet uklar med, de kommer og henter ham, og de torturerer ham. Rigtig slemt. Til sidst ender han med at ligesom blive løskøbt af slægtninge, som han har i Lübeck, hvor han så tager hen og lever de sidste år af sit liv faktisk som en ret forarmet mand. Så det gik ham skidt i den sidste ende. Men mindet om Bispegården, det havde vi stadigvæk på kortet der i slutningen af 1500-tallet. Og nu er klokken jo faktisk blevet 9. Jeg ved ikke, om der er nogen spørgsmål her, eller så har jeg lige et lille appendix her til sidst. Jamen, altså der kommer en hel række spørgsmål, men jeg tænker lidt, at vi samler sammen nu, og så tager vi det hele til sidst. Ja. Så jer, der stiller spørgsmål, I skal nok få svar. Det kommer bare i slutningen. Det gør det så. Det lille appendix her, det har jeg kaldt luksusforbrug. Og det er min måde at prøve at oversætte det udtryk, som på engelsk hedder conspicuous consumption, det vil sige i øjnefaldende forbrug. Det er sådan noget, man arbejder med inden for sociologiske samfundsstudier. Og var inspireret af adelen i slutningen af 1800-tallet i England, som levede sådan et luksuriøst liv, hvor de kunne spille tennis og tage ud på rideheste og gøre masser af ting som fritidsaktiviteter, som bare fordi de havde lyst og råd, hvor andre mennesker rundt om i samfundet måtte kæmpe for nærmest at overleve. Og det handler om, hvordan man ligesom med de ting, man omgiver sig med, kan, ligesom man kan med arkitekturen, så kan man med de ting, man omgiver sig med, ligesom vise sin særlige status. Og vi tænkte, nu så I alt det her dejlige jord, der var i voldgraven, der blev gravet op, og der var rigtig mange genstande i, og man også ved at kigge på det, kunne se, ligesom man kunne på Bispegården, at der har været levet et luksusliv her. Jeg skal så lige sige, at det fyldt af i voldgraven, det er ikke fra biskop Bellenaks tid, men det er fra tiden efter reformationen i den anden del, af 1500-tallet, hvor Bispegården den var overgået til at være kongens ejendom, og her boede kongens lensmand og kongens familie, når de var på besøg i Odense. Og så ved vi, at voldgraven bliver fyldt op i 1575 cirka, i hvert fald før 1580. Så det er affald fra den sidste periode, hvor det var kongen og lensmanden, der huserede på Bispegården. Men det er jo stadigvæk helt det øverste lag i samfundet, så vi kunne godt tænke os at se, om de fund, der var i voldgraven, også viste det. Og vi fandt fine ting, altså her er en kakkel fra en kakkelovn med en fin figur på, en dame er det nok, som går her. Og her er noget rigtig fint glas, som man kalder venetiansk glas, som enten er lavet i Venedig, eller så er det inspireret derfra og lavet for eksempel i Holland, men med sådan nogle fine indlagte tråde. Det er nogle af de flotte ting fra voldgraven. Men konklusionen blev egentlig, at nok var der fine ting i voldgraven i alle de fund, der dukkede op, men så prangende var det altså heller ikke. Så der hvor Bispegårdens arkitektur viste høj status, sådan meget markant, så gør fundene i voldgraven det faktisk ikke. Jeg viser lige nogle af de pæne fund alligevel her, lidt stentøj, altså en drikkekrus eller en kande eller sådan noget med figurer på. Her ser vi lidt mere. Tysk stentøj, importeret stentøj fra slutningen af 1500-tallet. Her har en person en kjortel her og en blomster derop. Det er altså dele af kander og krus, som er importeret fra det rhinske område. Det her lille undselige stykke keramik med en sådan metalagtig glasur, det er faktisk formentlig fra Spanien eller Portugal, så der er vi rigtig langt ude i kontakterne. Og de her små stykker, det er det, man kalder majolika, eller det er en slags fajance med farvet glasur, det er formentlig hollandsk. Men det store hele, så var fundet i virkeligheden mest sorte gryder og potter, altså af keramik, som man også finder alle andre steder i byen. Og hvis vi bare havde fundet de her fund i sig selv, så tror jeg ikke, vi havde tænkt, at det var kongens husholdning, der smidte det her ud. Det kunne lige så vel have været rige købmænd eller borgere i 1500-tallets Odense. Men noget af det, der skilte sig lidt ud måske, det er de her glasgenstande, som der var en del af, altså bordtøj i glasen. Det er jo selvfølgelig kun glasskårene, vi finder. Her er stilken af et glas, og her er foden af sådan en drikke, et højt drikkeglas. Og
ja, igen foden af glas i blå farver. Glas på det her tidspunkt, det var noget, man kun lige var begyndt at fremstille herhjemme. Så langt det meste glasvarer er formentlig importeret. Og dem, der havde råd til at sætte drikkeglas, altså frem for et krus af ler eller træ på bordet, de kunne altså signalere, at de virkelig var noget. Det var højst moderne, og det var folk, der havde råd til det. Her ser vi kanten af en flaske, eller halsen fra en flaske, og igen det her vindianske glas. Der var en hel del bordtøj af glasskår fra det i voldgraven, og det er måske det eneste, der sådan hæver det lidt over det almindelige byaffald, som man ellers ville kunne forvente at finde i en middelalderby, eller en dansk by i 1500-tallet, lige efter middelalderen. Så er det glaset, vi skal kigge efter. Så lige der kunne man måske få et hint om, at det var kongens affald, vi stod og rodede i. Og så den her rigtig fine sko, som var ret velbevaret. Det er jo lavet af læder, og vi kan se, hvordan det perforerede mønster her. Jeg har fået at vide, at det er en sko af højeste mode fra slutningen af 1500-tallet. Og så ser det jo næsten ud som, den har sådan en høj hæl. Det snyder lidt, for det har faktisk været en sål, som oprindeligt har været under hele skoen. Og den er lavet af kork. Og det var et materiale, man i hvert fald skulle langt væk for at hente. Der skulle man til Portugal. Så der er lidt antydninger i materialet her, at det er en husholdning, der har haft kontakter, eller haft råd til at købe ting, som er importeret langvejs fra. Men det er altså Bispegården mere end affaldet i voldgraven, der viser os, at vi er i toppen af samfundet her i 1500-tallet. Ja. Voldgraven, det er noget, jeg sådan kort at nævne, den bliver fyldt op omkring 1575, og det er derfor, den ligesom bliver glemt. Hvis vi lige går tilbage til der, hvor vi startede, til det her kort fra slutningen af 1500-tallet, så er voldgraven overhovedet ikke at se, og mindet om den er væk. Der er bare torv herude foran. De første år efter reformationen, der er det kongen, der overtager Bispegården, og han bygger også på den, og i 1570'erne vil han have bygget forskellige bygninger, men så kan man mærke, at han opgiver Bispegården, og så flytter han op på det, der bliver Odense Slot, sidenhen det gamle Sankt Hans Kloster. Og så bliver Bispegården faktisk mere eller mindre revet ned på nær den bygning, der står tilbage i dag. Og så ligger voldgraven bare der som et fjollet hul ud mod det nye torv, som ikke har nogen funktion. Man kan jo bare gå udenom den, og så bliver den fyldt op der i slutningen af 1500-tallet. Og så kommer den altså først frem igen, da vi fandt den i 2016. Ja, det blev lidt hurtigt her til sidst, men vi vil også gerne have tid til at svare på spørgsmål, hvis der er det. Ja, og vi har en hel del spørgsmål. Ja. Og jeg tillader mig faktisk at slå to af dem sammen, fordi de spørger faktisk om det samme. Ja. Det er Anne-Grethe og Jes, der begge spørger til, hvor han får midlerne til byggerierne fra, og fra hvor stort et område kommer de her midler. Hvor stort område de kommer fra? Vi ved ikke så meget i detaljer om ham, men noget af det, jeg i hvert fald har læst, det er, at han, da han er nede for at studere i Køln og siden kommer til Rom, der laver han et stort benarbejde nede ved Pavehoffet, så han ligesom får nogle præst, eller kirkelige embeder, 7 styks er det vist, rundt om i Danmark under sig. Og så begynder han, hvordan det kan lade sig gøre, det kan jeg ikke svare på, men så begynder han simpelthen at få indtægter fra de her områder. Og så ruller det ligesom, så har han gode indtægter, og han er bare god til at indkræve skatter også. Han hæver forskellige afgifter, det er også noget af det, der er ballade over. Så i hvert fald, da han bliver biskop, der bliver han rigtig god til at krasse penge ind. Han ejer rigtig mange ejendomme rundt omkring i sit stift, og også andre steder faktisk, som giver en fast indkomst, kan man sige, og en stor indkomst. Både i kraft af bispeembedet, der får han nogle penge, og dem kan han jo fint bruge til at bygge en bispegård, som jo også er en administrationsbygning. Og så har han privat ejendom, som også giver penge. Han er også oksehandler. Og eksportere okser til Tyskland og Holland. Det er også noget, der giver god indtægt her i 1500-tallet. Så han har mange jern i ilden, måder at tjene penge på. Ja. Jamen, så er der en, der spørger til det her med fængslet. Var det i Odense eller i København? Og hvis det var i Odense, hvor lå der så et fængsel dengang?
Det er ikke i Odense. Faktisk så ligger der vist nok, så vidt jeg forstår, så kan man også blive sat i fængsel på Bispegården. Der er der nogen, der kommer ud for. Men i hvert fald sidste gang, han er i fængsel, der er det på Hammershus på Bornholm, han sidder. Og han kommer faktisk fri, fordi lybækkerne stormer Hammershus, og ikke for at frigive ham, men det sker så samtidig, fordi der slipper han sig ud og kommer til Lübeck. Så en af de fængslinger, det er i hvert fald på Hammershus, hvor han sidder i et års tid. Og så er der Benjamin, der spørger til, om man ved, hvad de her lange mure ned mod åen har været brugt til. Om det kan være rester af en forsvundet fløj, eller om de har haft en forsvarsmæssig betydning. Ja, det ved vi ikke helt. Vi har troet lidt, at det måske kunne være en sydfløj. Men vi har altså ikke fundet noget, der rigtig beviser det. Så vi har de her, og vi skal sige, det er kun den ene af de her mure ned mod åen, som rent faktisk er fundet. Den anden er lidt en tænkt i rekonstruktionen, at der har nok også været en. For så tror vi nemlig, at det har været spærrefløje murer, som har spærret af, så man ikke kunne ændre, hvad skal man sige, Bispegården fra sydsiden ned fra åen. Så ligesom, vi tror mest, at det er spærremurer, men vi kan ikke helt udelukke, at det har med en sydfløj at gøre. Ja, men jeg tror, det er mere eller mindre var det. Der er en Tobias, der spørger til, om slideshowet samt videoen af 3D-modellen for foredrag bliver tilgængeligt efterfølgende. Og jeg kan i hvert fald sige, at hele det her foredrag her, det kommer til at ligge som en båndoptagelse på det link, man har brugt til at komme ind på den her begivenhed, lige så snart, at vi er færdige. Så der vil man kunne gå ind og gense det hele. Jeg ved ikke, om det er muligt for os at lægge den her video ud, men hvis vi kan, så prøver vi at lægge den ud i begivenheden. Ja, lad os sige, at vi prøver at lægge den på Facebook. Vi tager ikke love, om det fungerer, men vi vil i hvert fald prøve. Ja, vi vil gerne vise den frem. Det var ærgerligt, at den ikke lige ville virke her. Men ellers så tror jeg, at det var det. Ja, men så vil jeg sige tak, og inden jeg slutter helt af, så vil jeg bare sige, at vi har været så glade for tilslutning og de respons, vi har fået på de her online foredrag, så det er faktisk blevet besluttet, at vi kan fortsætte med at holde foredrag. Så det vil vi gøre hver 14. dag her om onsdagen fra nu og frem til sommerferien. Og derfor så bliver der et foredrag igen den 7. april, også her 7:15 om aftenen, hvor min kollega Peter Dam, som er historiker og geograf, han vil fortælle om kortlægningen af Danmark. Han har skrevet en stor flot bog om det emne, om historien omkring det at tegne kort, helt fra oldtiden og så frem til 1800-tallet. Og det er det, det kommer til at handle om 14 dage, så der er I meget velkomne til at kigge med igen. Og ellers så vil jeg sige tak for nu, og fortsat god aften.